Sandra, kan du lide at ligne en pornostjerne? Ligner jeg en pornostjerne? Jeg ved ikke, hvem der har stillet det spørgsmål. Jeg spørger Sandra, om hun kan lide at ligne en pornostjerne. Ja, jeg synes, Sandra har et lidt udfordrende look, helt klart. Men pornostjerne, det var alt for groft, og jeg fortryder det super meget. Jeg ved godt, at jeg godt kan lide at gå fræklædt. Men jeg skal bare godt lide at dulme op. Og så... Det skal da også pisse fræk. Altså, jeg kan bare godt se lidt fræk ud, så... men pornostjerne. Jeg ved godt, at jeg klæder mig lidt på en gang imellem, som er lidt frækkere end de andre piger, men jeg klæder mig, som jeg har lyst til, fordi jeg godt kan lide at se fræk ud, så derfor så synes jeg bare, at den person, der har sagt, at skal holde sin kæft. Jeg tror ikke, der er nogen dreng, der er noget med. Det tror jeg fandme heller ikke. Skulle jeg beskrive Sandras udseende, så er hun meget sådan dirty, altså. Hun ligner nok lidt sådan en striber-type. Sandra kunne godt ligne lidt en pornostjerne, ja.